mundtlig til modul 2, fysik B. I den aflevering vil jeg gerne forklare den krydsløb, jeg har lavet. Krydsløbet består af et batteri, som vi kan se her, ampere, som vi kan se her, ampere, kontakt og det hedder resistor. Som vi kan se her i krydsløbet, at batteriet sender strøm gennem ledningen, som kommer forbi ampere og fortsætter ned til kontakt, og så den går videre til pæren, og så ind tilbage til her, så går den igennem resistor, og så tilbage til batteriet, vi kan se her. Nu skal vi måle batteri spændingsforskel. Og som vi kan se, at den er på 9 volt. Og hvis nu skal vi prøve at måle begge sider i batterier. Vi kan se, at den er fuldstændig det samme, 9 volt, som betyder, at spændingsforskel er det samme gennem ledningen. Nu skal vi bruge igen voltmeter til at måle på resistor. Ned. Så tager vi denne her, det negativ. Nej, jeg skal lige have det sådan her. Vi kan se, at her på resistor, vi måler spænding på 4,5. Og det næste vi gør, jeg vil måle spænding på pæren. Og så sætter vi denne her. Voltmeter kommer jeg også herned, for at kunne måle det. Men jeg kan se, at spænding er det samme på 4,5. Som vi kan se også på ampere, at der løber 0,45 ampere i ledningen. Nu har vi de målinger, vi skal bruge til at beregne målstanden og effekten. Og så vil vi benytte Ohms lov. Ohms lov siger, at effekten P lige med Y, nu kommer jeg til at skrive V, lige med Y gange I, lige med Y gange I, vi skal benytte til at kunne beregne effekten. Og så har vi 9 volt, som er strømstyrken, som skal ganges med I, som er spændingsforskel. Og den har vi fået på 4,05. Og så herefter så kan vi beregne videre. Så regner vi resistansen R, som er Y divideret med I. Nu får vi et 9 volt divideret med 0,45 A. Og så har vi fået 20 ohms. Det var det om elektricitet, modul 2.